Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi på skiferie, og vi skal til Kleppen. Og lad os egentlig bare komme afsted. Så er vi lige holdt ind her. Meget ben. Koldt. Vi har kørt i 2,5-3 timer nu. Vi er stadig ikke 6 timer tilbage eller noget. Så vi kører videre. Så er vi kommet ind i vores hytte. Og vi har Elliot med. Og det er så varmt heroppe. Hvorfor taler jeg sådan her? Nå, godnat. Så er det blevet dag 2. Og vi skal bare ud og stå på ski nu. I her, så kører vi. Pizza! Nå, vi ses dernede. Så skal vi lige have noget frokost, og så står vi på ski igen. Og du kører baglandet, så kører fancy. Nå, så skal vi ud og kælke. Og Ellie er der også med. Ja. Woo! Hehe. Så er vi kommet med. Må jeg prøve? Så skal vi bare lige her. Sætter på. Det er svært med det. Så er gælden
Så skal vi køre. Åh, Gud. Lige her. Numsebrønde. Sådan der. Så skal vi finde et godt kælkested, hvor det må hende. Den er vild. Så. Det er vildt deroppe. Ja. Det ligner lidt nordlys på kameraet, men det er det ikke. Desværre. Nå, så er vi kommet til skiruten herovre. Jeg tager den med hovedet først. Jeg tager den på knæene. Ja, knæene. Er du sindssygt, det går hurtigt? Kom nu. Sådan der. Ja. Få noget hastighed. Stop så. Ja. Ja. Åh, shit. Åh. Op på den igen. Kom så. Elliot! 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 Elliot, kom tilbage! Han kom væk! Kom tilbage! Nå, så er Elliot væk. Jeg må tage resten af vloggen her. Så skal vi på skiskole. Woo! Det er svært. Så her. Nå, vi har lige fået en varm kakao. Så har vi fået vafler, og det ser god ud. Ja. Så har vi lige været inde og spise vafler, og nu kører vi lige hjem og skifter sko, og så skal vi kælke. Juhu! Så for delen. Au, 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 au. Og så er der skiskole igen. Heja!
Der falder du også. Oj! Nå, så er vi kommet ind på topstukkerne, og vi skal have varm kakao. Så skal vi på skiskole igen. Oppa! Hvorfor skal det være sådan noget her hver på sidste dag? Kunne I ikke have det på første? Jo. Nå, det var simpelthen for dårligt vejr til at stå på ski, og vi tog at shoppe i stedet for, hvilket jeg ikke har filmet. Super. Nå, tusind tak fordi I så med. Husk at like og subscribe og alle de der ting, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Vi ses. Hej!